på YouTube. Så ja, nu vil jeg lave sådan mit fyrværkeri rester. Ja, jeg har lavet en stemme eller en afgørelse inde på Instagram, så den kan jeg lige gå ind og følge. Den hedder Pyromaniac underscore Danmark, ligesom her på YouTube, hvor der var, ja, største tal stemme for, at vi skulle lave en minden rester. Ja, så det er bare at vise, hvad jeg har. Der er sådan nogle små, ja, det er ikke, små raketter, sådan, der hyler og giver et lille brag på himlen. Så har jeg nogle Harald Skrald Fondeshots. Ja. Freddy Maxi. Freddy Mini. Den tror jeg sgu de fleste kender. Og så har jeg nogle Super Funda King for Tropic. Ja, de var sgu billige, så jeg kunne lige skulle købe dem. Og så har jeg noget Guldcrackling fra AFAC. Og ja, Aalborg bomberør. Og ja, noget High Explosive bomberør 1. Klassisk bomberør. Jeg kan godt sgu ret hurtigt igennem alt det danske her, fordi jeg tror de fleste er kommet for at se alt det, ja, udenlandske fyrværkeri. Så har jeg nogle raketter til Hansen Ocean. Noget, ja, det ved ikke, stjerneregn. Fireball raketter. Ja. Nogle små batterier. Bakken, 49 skud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det. Jeg tror, jeg har fået det. Skypumpe købte jeg et sortiment med en eller anden kugleraket. Og så noget High Explosive. Jeg blev faktisk galt overrasket over. Jeg synes, i forhold til, hvad der er i og sådan noget, så er det sgu meget godt. Kommer vi til alle slagene. Læg nogle JC05. En sort FP3 Small med 0,35 gram, og så nogle små stryger, nogle Demon hedder de, med 0,45. Og nogle PS2 slag, ja, 2 gram slag, de er sgu meget gode. Nogle lidt større stryger, Megatrisk Explo, 3 gram. Nogle P2000, også nogle 3 grams. Så er nogle Smilek. Jeg ved faktisk ikke så meget om dem. Dem har jeg haft i nogle, ja, det ved jeg ikke, jeg tror sgu de har lagt i nogle år. Jeg ved ikke hvor mange gram er i. Jeg tror ikke de tæller meget, de skal ikke tælle voldsomt. Så er nogle gamle Dumbo Middle. Jeg kan sgu ikke huske hvor mange gram der er i, fordi der er lidt mere af de gamle end der er de nye. Og så er nogle Bum Bum 5 grams. Det er sgu min, ja, jeg tror sgu det er mit yndlingsslag det her. Og nogle, ja, dem var 5 gram, dem tror jeg sgu de fleste kender. Så nogle Black Death, også 5 gram, de skal være meget fine. Noget lidt større C100 slag, mener jeg de blev kaldt, 15 gram. Og nogle Shock Bulldog fra Triplex, 18 gram. Og så nogle, ja, nogle små køkkenruller, 20 gram. Jeg skal ikke så meget at sige om. Og så har jeg en enkelt Super Cobra 6, 28 gram, det skal også være fint. Og nogle Gomera 5, 37 gram, det skal også være meget fint, med forbrænder. Og så nogle, ja, Cannon Shot, Big Boy Small, jeg kan ikke huske hvor mange gram der er i, den siger 50. Ja. Nogle Super Cobra 17, og så alle dem, der siger, at det ikke er rigtig Cobra. Jeg ved det godt, det er ikke det der, hvad fanden her det? Der er Sailio, eller hvad fanden, jeg skal ikke lige fatte det. Og sige det, eller, det er ikke det der i hvert fald. Men 60 gram. Og nogle lidt større slag. Demon. 250 gram. Pantherfaust 1. 250 gram. Ja, ja, det skulle være her tilbage for nytår. Ikke så meget at sige. I må gerne skrive ned i kommentarer, hvis der er noget, I gerne vil se test på, eller hvorfor nogle videoer, jeg skal lave, for jeg ved sgu ikke helt. Men ja, tak.